Når man skal underskrive et dokument på tinglysning.dk, så skal man først logge ind med NemID. Man klikker på login og vælger at man logger ind med NemID. Så taster man sin bruger-ID, adgangskode og sin kode på NemID. Når man er logget på med NemID, vil der nu stå log ud heroppe. Så skal man ind under mine tinglysninger. Og man skal scrolle lidt ned, så man kan se der hvor der står underskriftsmappen. Herinde kan man så se det dokument man skal underskrive, og man har mulighed for at trykke vis for at se dokumentet på skærmen, eller man kan klikke på underskriv for at underskrive dokumentet. Når man har klikket underskriv, så kan man samtidig se dokumentet igennem ved at scrolle ned her midt på siden, og man kan igen tage sit bruger-ID til NemID. Og tryk næste. Og så se koden på ens nøglekort. Og godkend. Underskriften er godkendt og gemt. Og så kan man klikke på vis dokumenter i underskriftsmappen. Og man vil nu kunne se at man ikke længere kan trykke underskriv. Det vil sige at dokumentet er underskrevet af en selv. Så har man skrevet under på dokumentet i underskriftsmappen.